Ja, jeg tror ikke, der er meget, der ændrer sig. Jeg har fået computeren herind. Telefonen stod derinde. Får jeg ryddet op i noget ravelse, det her. Det er blevet et rum, i stedet for bare et opbevaringsrum. Det er så et andet sted med de ene af de to kuldebroer, vi har. Det bliver spændende at se det vinde, om det fungerer, så bare flamingo på. Få lidt udluftning på oppe i ånden. Jeg synes, luften herinde er lidt kedelig, og om vinteren der er der meget fugt på vinduerne. Lad os se, om det virker. Det bliver spændende. Der har vi forhåbentlig, der er en varmepumpe op at køre. Printeren er det samme. Så forsøger vi at pumpe så meget varme ind i huset igennem, eller hvad her nu fra, i stedet for at sælge strømmen, hvis man får 30 øre for, så vil jeg hellere have en kilowatt varme ind igennem en varmeblæser. Eller sådan noget, det kan være det ændrer sig, når man får en varmepumpe. Få sådan en støvsuger, hvad kan vi have den sidste år? Det fungerer rigtig godt. I hvert fald lige sådan, når man hurtigt skal. Kartoffelskrælle fungerer også rigtig godt. Jeg er begyndt at få fjernet træet derovre. Det er helt væk og lavet gårdsplads. Så nu ligger alle træet over mig. Og lige i dag så har kæresten en sort bil. Så vil man begyndt på at løbe. Cykel, det fungerer godt. Så den cykel er ikke begyndt på endnu. Ikke for at lave det her endnu. Så nu har det været varmt, så derfor er der ingen vandtødt. Med et plankværk. Der var oprindeligt også en tagrende på her, men da jeg så på ferie, der tog naboen, og så kørte han der på losseplads, men det gik han ikke kigge på. Så er det jo etableret, det er sådan, man gør det. Ja. Jeg har forsøgt at sælge huset. Tror ikke, det lykkes. Der kommer blomster der, skal se, hvor længe de lever, hvis de ikke får vand. Så ruller noget af det her ravels op. Få lidt grad, der er majs i år. Det er et projekt. Så alle de røde der, det er alle dem fra Hjem og Fix. Det fungerer jo meget godt. Næste år, der tror jeg, skal vi kun have en række spande her. Og så måske de resten af de sorte plader, hvis der er nogen, så skal de på bagsiden. Jeg tror, det varmer rigtig godt. Jordbærved som sædvanligt. Et træ. På et blå plastik, det kan der grøn plastik. Det ser forfærdeligt ud. I dag er jeg blevet færdig med at skifte tag i det hjørne derop. Og så planen er i år, så blive færdig hen til vinduet her. Og så må det da så være et næste års projekt. Ja. Der er ikke så meget. Hønsene, de får restrikteret. De får indskrænket, hvor meget plads de får at løbe på, fordi de bliver ved med at løbe ud. Og så den gamle dame derovre bliver fandme super, fordi de har ødelagt hendes blomster. Det gider jeg ikke at høre på det pis. Så derfor er det inde i deres voliere og ikke får lov til at løbe udenfor. Så får de det lille område at løbe på der, og så må jeg gøre mod mig med at holde den derinde. Jan, stadig i liv. En gammel mand over i det gule hus, han døde for et par uger siden. Højbede. En er vist nok. Første år som rigtig ambitiøs, og derefter så sker der ikke så meget. Blomster i år. Det går godt. Men jeg har ikke så meget ud af haven mere. Det er som om det er første år. Det er naboen med deres hus. For at skifte tag, lave ny kloak, få noget vandrør lukket, og de begynder snart på gulvet, hvilket det de begyndte på, da de købte huset. Det er de bare heldige med det projekt. Her vil jeg så have et brumbærbed. Oppe der, de første brumbær er begyndt at gro. Og der samler jeg så hejver ophold fra naboerne, som forhåbentlig jeg kan dække til hvad her, når her vinteren over, når jeg har slået det her ned. Ja. Så